I gymnasiet, der var min farmor meget syg på et tidspunkt. Og jeg besøger hende på sygehuset, og så siger hun til mig, at Stine, du skal aldrig blive sygeplejerske, fordi det er det mest nedværdigende job, man kan have. Og det satte sådan lidt tanker i gang i mig. Og så har jeg altid synes, at det har været meget spændende, det her med altså mennesket i det hele taget, og kroppen, og hvordan fungerer vi. Så måtte jeg prøve at blive sygeplejerske. Min vej her til i dag, hvor jeg er på ældremedicinsk afsnit på Hjørring Sygehus, er kommet sådan lidt tilfældigt. Da jeg kom tilbage efter min første barsel, der var vi blevet til ældremedicin. Det er jeg rigtig glad for den dag i dag, fordi det var nok ikke noget, jeg havde valgt sådan på egen hånd. Men det betød meget for mig at være et sted, hvor jeg kendte omgivelserne og kendte kollegaerne. Og så måtte specialet ligesom komme til. Og det fangede mig bare helt vildt at arbejde med de her ældre mennesker. Jeg håber jo, at jeg på en eller anden måde bidrager med noget ro og noget tryghed, sådan at de føler, at det er okay at sige deres ærlige mening. Men det er lige så meget det der med at være der for de pårørende, hvis vi følger op på nogen, der er kommet hjem til kærlig pleje, og vi så har de her telefonsamtaler, hvor vi skal ringe ud for at høre, hvordan det går, jamen så er deres mor eller far måske allerede sovet ind. Og det er lige det der med at gribe den her bold på en ordentlig måde, fordi man bliver jo overrasket over, at det måske er gået så stærkt, og samtidig så skal man jo også på en eller anden måde favne det her menneske, man kun har igennem en telefon. Når samtalen så er slut, jamen så flere gange så siger de, at det var godt nok dejligt, du lige ringede, og tak for jeres hjælp. Selvom det har været et hårdt forløb, så har de ikke følt sig alene omkring det. Før i tiden så havde vi bare det her ry om, at jamen, det var tungt og det var hårdt. Men sidste gang vi havde ansættelsessamtaler, så noget af det folk de sagde til os, det var, at de havde hørt, at det var et godt sted at være, og vi havde det godt med hinanden. Jeg har cyklet det sidste års tid, og på de her ture, jamen, så tømmer jeg simpelthen hovedet for at tænke tingene igennem en sidste gang, og så bliver det ligesom parkeret for at tænke situationerne igennem fra nogle andre vinkler. Jeg har ambitioner om at være ved patienterne, og jeg har ambitioner om at hjælpe mine kollegaer til, at vi sammen kan løse opgaverne bedst muligt. Man kan jo sige, at inden for sygeplejefaget, altså der er jo alverdens grene af, hvad man kan. Altså der er jo ude i hjemmene, der er på sygehusene, der er i psykiatrien, det private. Altså det handler bare om at ligesom finde ud af, hvor ens interesseområde er, og hvor man føler sig så pas og føler, at det her, man har det godt. Men jeg vil selvfølgelig sige til min farmor i dag, at jeg tror ikke, det var meningen, at hun skulle føle, at den situation var nedværdigende. Og at det nok mere var fordi, at hun blev sat i en uventet situation, et sted, hun ikke havde lyst til at være. Men jeg synes jo, at sygeplejefaget er utrolig givende, og at her kan jeg i hvert fald få lov til at give den der hånd til andre, som jeg virkelig har lyst til. Og som gør, at jeg synes, det er dejligt at stå op og gå på arbejde.